Hej og velkommen til endnu en video her på Michaels videoblog. I dag, som du kan se, så er det Race Driver Grid, og hvis du ikke skulle vide det, så ved du det nu. Og der har jeg bare valgt en tilfældig bil, det er hvis en Jota, jeg kører rundt i en Toyota, og hvor jeg som forgæves forsøger at drifte. Men jeg finder så også ud af i selve gameplayet om, at det handler om, at man lige bøjer bilen, sådan så den lige passer. Og det er jo så en af de ting, jeg også godt kan lide ved Race Driver Grid, det er jo, at når man så drifter, så kan man bukke bilen til. Og så er det i hvert fald noget, jeg ved, jeg i hvert fald er god til i spil i hvert fald. Det er, at du er sikkert nok god i sådan bedre end mig til rigtig mange spil, men til det her tvivler jeg på, at du kan drifte dårligere end jeg kan. Og hvis du påstår, du kan det, så må du bevise det i en video. men jeg tror næppe, der er nogen, der sådan set kan drifte dårligere end mig, hvis man kan kalde det drift. Jeg skøjler i hvert fald hen i banderne i hvert fald, så, og dem synes jeg godt, de godt kunne have gjort en smule mere bløde. Og nu vil Toyota-elskere måske nok sidde og pive og sige, åh, kunne du ikke få den anden bil end lige Toyota? Det er så synd for, at du mishandler den sådan. Åh, ja. Det er selvfølgelig, og det er selvfølgelig også rigtigt nok. Men prøv at se, hvor smukt det kom rundt. Slaskutan. Der røg ikke så meget der, så. Men altså, man kan se på nogle af mine drift, at det går faktisk bedre. Prøv at se det, jeg er bare en kongedrift, det er man. Hvor det går satans, men så stop mig dog, mand. Det er jo helt sindssygt, hvor det kører. Yes, man. Come on. Sådan der, yes. Sådan, jeg kæft, jeg kan bare det lort der. Kom så rundt. Sådan. Så kører vi bare. Og se, det kører skide fint nu, når bilen den ligesom er bukket lidt til, sådan som tilpasset min kørestil. Og det er jo så også det, der handler om i spil, det er jo, at man kan sætte bilen sådan så den passer ens kørestil. Og det må jeg sige, den lige har gjort lige her i hvert fald. Fordi det kører jo simpelthen smukt, altså det er jo simpelthen verdensklasse det der. Prøv at se, hvor smukt det lige kommer rundt der, det er jo helt utroligt. Men der går det så selvfølgelig galt. Det ved jeg ikke, om der må have lagt en 20 kroner eller sådan noget på jorden, siden julen er skrevet ud. Fordi det var ikke meningen, det der. Men ellers generelt set, så synes jeg alligevel, at det er faktisk kanon for det der Race Driver Grid, når man sådan lige bruger lidt tid på at drifte. Fordi at selvom du lige bukker bilen, så kan du altså godt komme til driften helt del bedre, end hvis bilen den har været helt. Det har jeg i hvert fald erfaringer med. Men selvfølgelig min lillebror, altså min mindste lillebror, han har altid givet mig monsterklø i det her. Fordi jeg har jo aldrig rigtig været god til at drifte, og jeg har aldrig sådan rigtig haft nogen interesse i at lære det, men jeg synes i hvert fald, det er sådan set meget sjovt her i. Det må jeg så nok indrømme, fordi der kan man da se konsekvensen af mine manglende evner. Og det er jo sådan set tydeligt for enhver. Prøv at se der. Wow, buff, sådan det er dog. Det tror jeg ikke, du kunne have gjort bedre. Så at jeg tror vist roligt, man kan sige, at jeg er verdens værste drifter. Og jeg tror næppe, jeg må låne din bil til at øve mig i. Det tror jeg næppe. Og den får altså også bare nogle klø i den Toyota, det må nok indrømme. der er snart rødt på hele pladen der. Der skal i hvert fald øves en hel del på den bane her, det må nok indrømme. Så kommer jeg lige rundt der, og hvad gør jeg nu? Jo, jeg kører rundt der. Det var sådan set det, der var nemmest. Og prøv at se, hvis de container ikke har stået der, så havde det bare været et kongedrift. Det er jo simpelthen helt sindssygt. Så skal jeg lige rundt her. Og der gør jeg så... der kommer jeg smuk rundt. Det var et klassisk skidegodt drift. Og prøv at se, nu begynder det lige pludselig at gå skidegodt igen. Det må jeg så nok indrømme. Men jeg synes bare, bilen den er sådan en smule langsom. Ved ikke om det er, fordi jeg har prøvet at tilpasse bilen. Buff. Så fik den lige et slag til der.
Og nu er vi sådan set også ved at være ved slut ved selve videoen, så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du havde valgt at kigge med, og på gensyn i næste video.